my eye. Girl, I never loved one like you. Pumpkin pie, chocolate candy, Jesus Christ, ain't nothing please me more than you. Oh, oh, let me come close. Home is wherever I'm with you. Oh, oh, let me come close. Home is wherever I'm with you. I dag der har vi kørt 3,5 timer, næsten 4. Og kørt lidt længere ind i landet for at komme på den her vandretur her. Vi er ved at være nede igen snart. Men så har vi lige en 3,5 timers køretur igen her lige om lidt. Og så er vi faktisk ved at være ret tæt på Newcastle, hvor vi skal holde jul. Endnu en god vandretur her i Australien overstået. Ja. De har simpelthen så mange gode ture. Det er ikke andet end 4-5 km alt i alt. Sådan nogle 2-3 timers ture. Den her, det var godt nok lidt en udfordrende en. Da vi lige skulle vandre op ad de sten til sidst der. I 50 graders hældning. Og, ja. Vi kom til Crafton. Vi er lige ude at handle nu. Vi har lige været nede ved vores motel. Og det ser fint nok ud. Der er ikke noget der. Så nu skal vi bare lige finde en rulle, så vi lige kan handle. Vi skal lave nachos. Nachos i mikroovnen. Nej, nachos i mikroovnen, ja.